Nej. Det er jo tjene penge på det. Du begynder selv at have som kildevand, så det er fedt. Hey! Der var lidt du stærk, var? Ja. Kom du helt op fra legepladsen? Ja. Nå. Man kan kigge derop. Let's go. Let's go! Hvad gør nu? Hvad? Hvad gør nu? Skal jeg med? Ja, skal far også. Skal far også med? Så går vi herop. Det ved jeg ikke. Rusje, tror jeg. Hvad skal du, Silas? Mor filmer dig også. Nej, Så kan du se det senere. nej. Okay.